Du lytter til Floras fabuleringer. Berigende samtaler, refleksioner, betragtninger om det gode og bevidste liv. Mit navn er Flora Tara Melkersen. Velkommen til. Rigtig hjertelig velkommen til Floras fabuleringer, hvor vi jo faktisk i dag skal tale lidt om to af mine yndlingsemner, nemlig både om mindfulness, men også om desserter. Og primært så skal vi jo også tale om livet, Eve. Og jeg har fulgt dig i så mange år, så jeg er rigtig glad for, at du har sagt ja til at være med her i fabuleringerne. Og Eve Bengta Lorentzen, du er jo både mindfulness-underviser, forfatter og mange, mange andre ting. Og nu har du så bedrevet endnu en bog, og jeg tænker, vi måske også kan nævne nogle af dine andre bøger undervejs i snakken, fordi du har lavet rigtig mange gode bøger, og blandt andet en af den, der kom før den her med desserter, som handlede om sårbarhed. Så velkommen til selvomsorg. Selvomsorg, det er rigtigt. Men hvor sårbarhed sådan lidt var temaet. Nej, det var bogen før. Det var bogen før. Jamen der kan du se, der er så mange gode bøger, som vi kan dykke ned i, og det skal vi heldigvis nok linke til. Men den her har jeg læst, og jeg bliver næsten nødt til lige at starte med, fordi det tror jeg bliver et af mit yndlingscitater. Vi har tit hjemme hos mig talt om, at der var to maver, og du starter næsten med at sige det lidt i bogen, ikke? Det her med, at mad nyder man fra maven, men desserter nyder man fra hjertet. Det faldt simpelthen i god jord hos mig, da jeg læste det som det første i din bog. Kunne du prøve at fortælle lidt om, hvad der satte dig i gang med at skrive den her bog? Fordi den beskriver også noget omkring der, hvor du er i dit liv lige nu, hvor kronisk træthed er blevet en del af din hverdag. Så hvordan er du kommet hertil, at du så også tænkte, at den her bog, den trængte sig på? Ja, altså det er jo faktisk sådan med flere af mine bøger, at det er sådan nogen, der vil skrives. Det er faktisk ikke nogen, jeg beslutter mig for at skrive. Altså for eksempel bogen før den selvomsorg, som du lige nævnte. Det var en bog, der pludselig kom, da jeg var på et stillhedsretræte. Og var faktisk helt stille. Og så lige pludselig, så kom bogen ind på lystavlen. Og det var ikke bare emnet, det var sådan en hel synops, der kom. Fuldstændig, hvad den skulle handle om. Ja. Så gjorde jeg jo det, at jeg satte mig ned, og så noterede jeg det ned, det jeg lige havde fået ind. Og så da jeg var tilbage fra stillhedsretræten, så renskrev jeg og vendte med mit forlag, og de synes det var en rigtig god idé, og så gik jeg i gang med at skrive bogen. Det er jo ikke ens betydning med, at det så bare går derudad, men det var, den kom sådan, uden at jeg overhovedet havde forestillet mig. Og det samme med den her dessertbog. Den kan man jo egentlig også godt sige, den handler rigtig meget mere end om desserter, for den handler også rigtig meget om selvomsorg, og ikke mindst om nydelse, tænker jeg. Ja. Og derfor kom den nok også på et tidspunkt, hvor altså, den her træthed, som jeg døjer med, ikke, det er sådan i perioder, er det mere end i andre perioder. Og jeg synes, jeg er god til at håndtere det. Ikke? Jeg ved, hvornår at jeg kan arbejde, og hvornår der er tid til at hvile, og jeg ved, at hvis jeg overgør, jamen så betaler jeg regningen, så er der tømmer min dagen efter, så kan jeg, så hvis jeg skal et eller andet, jamen så sætter jeg næste dag af til ikke at skulle noget, så videre. Ja. Så det er sådan lige lidt omkring at håndtere og undervise er faktisk ikke noget problem, fordi at det er ikke mig, der gør noget. Det er lidt ligesom bogen, der er sådan noget, der kommer igennem. Men den her dessertbog, det var på en periode, hvor jeg faktisk havde det rigtig dårligt, fordi jeg både var ramt af en slem allergi og var træt. Så jeg kunne ikke rigtig noget. Og så begyndte jeg at lave nogle små desserter. Og det fandt jeg glæde ved, at kunne mærke, at den der lille glæde, at det gav bare lige lidt mere energi. Og så nogle af dem, der så fik
glæde af mine desserter, som kom forbi, eller som smagte de sagde, altså hvor er det nogle gode desserter, du burde da lave en bog om desserter, så ej, helt ærligt, det skal jeg ikke, der er så mange derude, der er så mange, der kan det. Men så som det tit går, ikke, så arbejder det sådan lidt i det underbevidste, og så tænker jeg, jeg kan da lige skrive det her ned, den her måde, jeg laver det på, fordi de fleste af desserterne er jo nogen, jeg sådan finder på. Og derfra bevægede det sig ind i det sådan virkelig handler om for mig, som er det er en lang læring, som jeg både gør på egen hånd, men også sammen med mange kursister. Altså når jeg for eksempel holder kurser i selvomsorg, og når jeg har arbejdet med mennesker med kroniske smerter, kroniske lidelser. Så det er jo en lang udforskning, hvordan at man kan tage sig af sig selv på en ordentlig måde, så man kan være til rådighed for noget andet end lige det mest nødvendige. Ikke? Der, det, livet handler jo om, for mig at sige, om at være til rådighed for noget, der er større end os selv. Ja. Og det giver jo mening for mig at komme til et punkt, hvor det kan bevæge sig, frem for hvis man går ind i offerrollen, som vi alle gør, som jeg også gør, når jeg, som jeg også har skrevet i bogen, hvor jeg ligger bare og har ondt af mig selv, og sådan, jeg gider ikke det her, det skal gå væk, jeg vil ikke have det, sådan, så kommer det hele til at dreje sig om min tilstand, og så er jeg faktisk ikke til rådighed for ret meget andet end min elendige tilstand, og når så oplever der kommer sådan de her små elementer af glæde og kreativitet, for mig hænger glæde og kreativitet sammen, fordi kreativitet er livet, der bevæger sig i os. Der er noget, der vil blomstre, og der er noget, der vil udfolde sig. Ja. Så det er den form for glæde, som jeg prøver at formidle her i bogen, af hvordan man kan give ind til den. Og det, jeg så kunne gøre i bevægelse med bogen, det var, at nogle gange kunne jeg lave en lille dessert og notere lidt ned om den. Og det var alt, hvad jeg kunne. Men så andre gange kunne jeg sidde og også kunne jeg skrive, så der er også nogle forskellige tekster, og der er noget i bogen, der fortæller lidt om, hvad det vil sige, og både arbejde med sin modstand, og tage sig af sig selv. Også hvad der sker sådan på som jeg skulle lade mitokondrieplanen, altså mitokondrierne, de der små energiapparater. Hvad er der i grunden, der foregår, og hvordan det påvirker. Så der er lidt forklaring på også, at det her, det er ikke bare en god idé, det er ikke bare noget, jeg finder på. Der er faktisk noget, der overensstemmer sig indad til og udad til. Så det var den måde, bogen blev til på. Jeg har aldrig tænkt, at jeg skulle lave en bog om desserter. Men når jeg så kom i gang, så kunne jeg godt mærke, at den falder meget godt i tråd med den mission, jeg er ude i. Altså for eksempel, som jeg også skriver i bogen, når jeg holder kurser i Budapest, ikke, hvor jeg altid opfordrer til, gå i gang med dessertskabet, ikke, de der dejlige desserter. Fordi nu er det der, og nyde det frem for alle de der idéer om, hvad vi kan og må og så videre. Og faktisk også, nu har jeg lige holdt kursus i Syditalien, og der sad vi og fik en aperol og blev i vældig godt humør, fordi der er så meget i tiden med, hvordan man skal gøre det rigtigt. Ja, at vi skal være sund, og vi skal være spirituelle, og hvis vi er spirituelle, så må vi hverken ryge eller drikke eller spise kage. Altså det er sådan. Ja. Det minder mig faktisk om, nu springer jeg lidt i det, men jeg har lige fået en lille bog af Hafiz, der handler om vinhuset, hvor han netop faktisk gør op, det er jo helt fra 1300-tallet, Persien, ikke, hvor han faktisk gør op med hele den der teologiske belæring om, at man må hverken drikke eller ryge eller noget som helst, men hvor han finder paradiset i vinhuset. Og det skal selvfølgelig ikke forstås på den måde, at vi kaster os ud i vildt kagefros eller drikker os fuld i Aperol Sprit eller sådan nogle ting, men der er noget at hente
i det punkt, hvor vi slapper af i forhold til, hvad vi skal, og hvad vi bør, og hvad vi må. Og der er noget, der åbner sig. Der er noget, der bløder lidt op, når vi ikke tager det hele så alvorligt. Men i stedet for at sige, ja, men lige nu, så er det hele bare fucked up. Jeg kan ikke finde ud af noget som helst. Det vil være dejligt at sidde og nyde en Aperol Spritz. Altså, så gjorde jeg Syditalien. Og så gør man det, og så mærker man, nå, ja, det var rart. Det var faktisk okay. Yeah. Jeg kommer til at tænke på Poul Joachim Stender, som jo er sognepræst oppe i Kirke Såby, tror jeg det er, som siger, at det er vores Guds påbelagte pligt at nyde livet. Mm. Og det er jo egentlig også det, du taler rigtig meget om, fordi vi lever i sådan et samfund, hvor der er så mange restriktioner og mange rigtige måder, vi kan være på. Og så bliver det så befriende. Og jeg synes, når du netop nævner Budapest, det er lige naturligt. Uff, der var lige noget lyd, der forsvandt. Så kan du høre mig? Ja, det jeg siger, det er, når du netop nævner Budapest, så synes jeg, det er sådan en sød historie, at i det øjeblik, du begynder at gå i dessertskabet, så sker der også noget i gruppen, du er sammen med. Ja, der er noget, der bløder op. Det bliver pludselig sådan mere let, og glæden får mere plads, når vi giver slip i de der restriktioner, vi ligger på os selv som mennesker. Måske mest alt i den her tid, hvor der er så mange kloge mennesker, der siger noget om, hvad der er det rigtige, og hvad der er det forkerte, vi skal gøre, ikke? Præcis, præcis. Vi kommer til at male os op i en krog, hvis vi skal følge alle de her påbud. Og det oplever du helt sikkert også med mange kursister, at der er så meget skam og skyld og frygt for at gøre det forkert. Altså jeg hører tit i forhold til netop det åndelige, at man får nogle idéer om, at man skal opføre sig på en bestemt måde. Og på den måde, så kommer vi jo til at vægte det ydre for meget i forhold til en blødhed indad til. Fordi, som du siger, ikke i forvejen, så sker der så meget derude. Det er rigtig hårdt at skulle stille op til, både hvad der sker globalt, men også alle de små traumer, vi er op imod i os selv. Ikke? Altså, som jeg også fortalte dig tidligere, ikke? Jamen, jeg har været hård ved mig selv, krævet meget af mig selv, som har gjort, at så kommer der noget træthed, ikke? Jo. Vi skal kunne følge med og leve livet, og den blødhed, der er forbundet med at spise en dessert eller drikke et glas vin, den skaber en blødhed, der gør, at vi bedre kan være til rådighed, fordi det handler jo ikke om at gøre de her ting for bare at sige dem. Jeg kommer til at tænke på det her, alle har ret til et samtalekøkken, altså nu skal jeg bare have det godt, så for resten, ikke? Men det er nødvendigt for, at der er noget dybere i os, der kan mærke, jamen det er okay, og det er okay at spise en kage, eller hvad det nu er. Og derved at møde op til livet, som det nu foregår. Fordi hvis vi ikke tager os af os selv på den måde, så kommer vi så meget under pres, at den modstand, der opererer i os, der opererer noget modstand, vi vil ikke have det på den måde, der er. Vi vil ikke være træt, vi vil ikke have, der er krig, vi vil ikke have det der. Den kommer til at fylde, og den kommer til at lukke vores hjerte. Og så gør vi ikke så meget gavn. Så. Nej, og jeg kunne faktisk mærke, da jeg læste din bog igennem, at der var noget i mit hjerte, der også blev blødere og mere åbent, fordi der er jo den der selvomsorg, og jeg har altid gjort, dem der kender mig ved, jeg har altid gjort meget ud af, at jeg var glad for dessert, og jeg er glad for søde sager, primært faktisk også ligesom dig, dem der er lavet på egen hånd, og ikke at gå ned og købe alt det her, der er fyldt med gift, men noget, der også nærer kroppen, og samtidig er sødt, og jeg har en, ligesom du også lige kort var inde på, også en hård opvækst og en masse svigt i bagagen. Jeg har altid tænkt det som, jamen det er ligesom mit helle, det her, jeg kan give mig selv omsorg, når jeg sætter mig om eftermiddagen med en kop kaffe, og så tager et stykke kage. Det er virkelig sådan et tidspunkt, hvor jeg er allermest i kontakt med mig selv, og sådan, her kan jeg mærke mig selv, her kan jeg give plads til helle, og bare lukke mig inde i det her, men nu nyder jeg bare med fuldt nærvær. Og det er jo faktisk det, du også beskriver, at der er en utrolig selvhelende kraft
i at tillade sig selv den omsorg. Det kunne for den sags skyld også være noget andet end kage. Ja. Men der er opstået et eller andet med at kage og søde sager, det er noget, vi kun må dyrke, når det er højtider, eller i weekenden. Ja, eller... ja. Præcis. Og det betyder ikke så meget, hvad det er. Altså, jeg havde på et tidspunkt, hvor jeg holdt kursus for nogle ledere, og så havde jeg en individuel session med en af de her ledere, som, fordi han var bare ved at falde om af stress. Han var fuldstændig spændt op. Og så jeg udforskede med ham, om der var nogle tidspunkter, hvor han slappede af. Og ja, men han gik jo en tur med sin kone hver dag, og så sagde han, hvad, så får du så slappet lidt af? Nej, for så gik han og tænkte på sit arbejde. Men når han røg en cigaret, så havde han godt, så slappede han. Når han stod og røg en cigaret, så var han bare helt fint. Så lige for ham, så er det godt at ryge en cigaret. Og det er jo sådan noget, der kan rejse ramaskrig, når man siger det, men hvis vi kigger på ting i et større perspektiv, så må vi se på os hver især, og nogle gange er vi bare rigtig hårdt ramt, og når vi fuldstændig ser til af stress, og vi lige kan få en lille pause ved at ryge en cigaret, så måske det er usundt på en måde, men på en anden måde kan det faktisk være sundt. Det er jo ikke ens betydet med, at det er den måde, vi løser vores problemer på. Som vi heller ikke løser problemer ved at spise kager hele tiden. Men det er det, der ligger bag, at vi giver os fuldstændig 100% lov til at gøre noget, der lige føles godt, og vel at mærke ikke skade andre. Ikke? Men det er godt. Og derfra, når vi så med den støtte, vi har brug for, falder lidt dybere ind i os selv, så kan vi begynde at tage os af os selv på et mere sandt plan, hvor vi kommer i en balance, der gør, at vi ikke overspiser, eller overryger, eller overdrikker, eller hvad det nu er, ikke? At vi finder en balance. Jo, og i bund og grund, så tror jeg faktisk, at vi bliver sundere mennesker af at ture, give os selv lov til selvomsorgen, uanset om det er en cigaret, eller et glas vin, eller kage. Altså det her med, at ting er tilladt, kan du føle, at der er noget blødhed, som du også taler om i systemet, i stedet for de her restriktioner, der låser os, i øvrigt låser vores nervesystemer, som du også er inde på i bogen, og lige sagde før, det her med mitokondrierne, der er energicellerne ude i kroppen, som egentlig også låser sig og begynder at kæmpe, i stedet for at sende energi ud i kroppen, når vi bliver presset. Og rigtig mange, når vi kigger ud i verden, er jo mega presset, netop fordi der er så meget, vi skal leve op til, så måske skulle vi lære at lige give lidt slip og tage et glas vin mere end cigaret, eller spise noget mere gage, for faktisk også at tillade den her nydelse. Nu kommer jeg jo fra Sønderjylland, og jeg er altså glad for, at der er en sønderjysk kage med brødtorte, som jeg jo har fået rigtig meget i min barndom. Men i mit barndomshjem, der var det jo sådan, at man kunne ikke få besøg af nogen, uden så skulle vi spise et stykke kage, som altid var hjemmelavet. Og det var sådan, ligesom du er inde på i din bog, den måde, vi ligesom var sammen med andre mennesker på, som jo er ekstremt helende, når vi deler noget med andre fra et frit og nærende sted, og ikke fra et præstationssted, så sker der også noget i nervesystemet. Ja. Noget med vores små og store traumer, ikke? Jo, det gør der. Det gør der helt sikkert. Det er ikke kun i forhold til os selv, det er også den måde, vi er sammen på. Og den overbærenhed, vi også kan vise hinanden ved at dele de her ting. Så, så der er meget i det, og det er meget nødvendigt. Det er meget nødvendigt også at blive mere afslappet omkring sådan nogle ting, fordi vi har jo i mange år efterhånden haft en kultur med løftede pegefinger i forhold til sundhed. Så at være sund er kommet til at blive ensbetydende med, at man afstår fra en masse ting og spiser noget bestemt og laver en bestemt form for motion og hvad end det er yoga eller hvad det er. Altså alt bliver brugt til, der er jo rigtig meget yoga, der bliver lavet for at være sund i gåseøjne, men hvor der ikke er nogen kontakt indad til, og det samme med maden. Og jeg vil våge påstå, at det er sundere at spise en flødeskumskage med et åbent sind
og accept, end det er at spise noget råkost med modstand og et håb om, at man bliver mere sund af det. Ikke? Altså fordi det mest sunde, vi overhovedet kan gøre, det er altså at bløde op og lade nervesystemet få lov til at slappe af. Ja. Stadigvæk så skal det ikke forstås som det her. Det handler ikke om at lade stå til eller overgøre. Nej. Men når vi kan gøre det her på virkelig en kærlig måde i forhold til os selv og andre, så sker der en regulering. Og det gør der. Så sker der en regulering, så vi faktisk finder en balance. Så det bliver ikke, og det ved du også fra dig selv, du nyder garanteret din kage så meget, at du ikke bagefter tænker, ej, jeg skal have en til. Nå, men det er den her kage. Og her sad jeg med mig selv, og det var fint, og så sker der noget andet. Ikke? Det er den regulering. Hvorimod, hvis vi spiser en kage, og ikke giver selv lov til at nyde den, men tænker, det burde jeg ikke, det er også for dårligt, og nu gør jeg det igen, så kommer trangen meget hurtigt til en ny kage, fordi vi fik faktisk ikke taget den her kage ind, vi fik taget os selv ind. Så det er det, det handler om. Ja, og jeg kommer til at tænke på, min mand og jeg herhjemme, han udfordrer mig tit, ikke? Fordi jeg kan godt falde i tynden af, også fordi jeg har altid haft en kropsstørrelse, der lå sådan uden for det generelle, ikke? Og så har jeg ledet at lave yoga og alt det her, ikke? Så jeg har været sådan meget optaget af at kunne signalere, at jeg er jo sund, og jeg laver meget motion, og jeg spiser det rigtigt. Og så griner min mand tit af mig, for han er sådan lidt mere rund og laver ikke alle de her ting, men han er bare ekstremt livsglad. Og han elsker sit glas vin, når han er færdig med sit arbejde sidst på dagen. Og han fejler bare aldrig noget, og jeg fejler bare altid noget. Så er der ondt i benet, så bliver jeg for corona, for de andre. Så jeg graver alt det her til mig, og jeg tænker tit, det handler om, at jeg kommer til også at låse mig nogle gange i de her ting, på trods af det, jeg også laver ligesom dig, hvor han mere flyder med, hvor og jeg tror, det er det. Han har en naturlig blødhed måske. Altså, ja, lige præcis, ikke? Ja. Det er rigtigt, og jeg er glad for, at du tager det her op nu, at vi har den her snak, fordi jeg synes, der er brug for den inden for vores verden af mindfulness og meditation. At komme til at handle om noget andet, i mange steder, end det virkelig handler om. Ikke? Ja. Det handler om, at vi støtter os selv på en måde, hvor vi kan være til rådighed for noget, der er større end os selv. Og med det mener jeg ikke kun Gud eller universet, men også det, der er større inde i os, den essens, hvor i der er en enorm livsglæde og kreativitet, som kommer af den forbundethed, der er med det, der er større. Og det er noget andet end at være sund og bekæmpe stress og hvad det er, alt er kommet til at handle om. Ikke? Så jeg synes, det er vigtigt at forstå, at hvis vi går over i den grøft, hvor vi skal gøre en hel masse ting for at være sunde, jamen så bliver det jo os selv og vores ego, der bare bliver finpudset. Og så tager vi bare en tur i den samme karusel, bare med en finere lak på, eller et eller andet. Ikke? Så, vi er nødt til at ryste posen, kan man sige, og mærke, hvad er det virkelig, der handler om? Hvad er det virkelig, der handler om det her? Og det er altså, en sund sjæl i et sundt legeme, ikke? Men sundhed handler ikke kun om at være slank og så videre, veltrænet. Og det er kommet til i vores kultur, det er faktisk trist, fordi at det i sig selv skaber en indre stresstilstand mange gange. Ja, fuldstændig. Ja. Men jeg tænker også, der er et andet element, som du i høj grad er eksperten i, fordi du har arbejdet med kroniske smertepatienter i så mange år inde på Rigshospitalet, at jeg synes, vores tolerance for smerte i livet er blevet indskrænket. Det er ligesom om, vi har fået en idé om, at alting
skal kunne fikses. Men lige præcis, når du taler om det her med, når vi bliver stille, og når vi begynder at drage omsorg for os selv, og vende os ind i vores eget essens, så får vi også en rummelighed over for det, der nu er. Om det så er smerte, vi bærer med os fra barndommen og traumer, eller om det er fysiske smerter, eller smerter, der kommer udefra i livet lige nu, hvor vi tit tror, at det skal væk, det skal flyttes, det skal ændres. Så tænker jeg, at det du også beskriver i bogen og taler om her, det handler også om at strække sin rummelighed for alt det, livet nu rummer. Og det er jo faktisk det, mindfulness er. Ja, ja, præcis. Det er det. Og en del af den blødhed og det åbne hjerte, som hænger sammen med det her, er jo faktisk at kunne være blød i forhold til den smerte eller den lidelse, vi bliver ramt af. Yeah. Hvor, fordi vi bliver ramt af både fysisk, altså som du nævner, kroniske smerter og andre ting, træthed eller kriser, skilsmisse, alle de her ting, yeah, vi bliver ramt af. Og hvis vi har et åbent hjerte eller et blødt hjerte, så kan vi blive ramt, og vi kan modtage det, og vi kan slippe det på en på, lidt på samme måde som den her dessert, ikke? At med en omsorg for os selv, der gør, at vi ikke lægger historier til omkring det, vi bliver ramt af. Altså, det er nævnt med, hvis man sidder og spiser en kage, og samtidig har historien kørende om, at det her burde jeg ikke, og det er usundt, og nu bliver jeg for tyk, og så videre. Hvis vi bliver ramt af noget, der er rigtig svært, en smerte, og så lægger historien til om, at det her det er uretfærdigt, og hvorfor lige mig, og nu kan jeg ingenting, og alt det, der kan køre. Så eller forkerthedsfølelse af, at vi bliver ramt. Ja, og skammen og skylden, og hvad man har gjort forkert. Så er der en opspænding, der gør, at det er faktisk svært at håndtere og klare smerten. Og det, når jeg trækker på erfaringen, for eksempel fra Rigshospitalet, ikke? Det er helt tydeligt, at så snart der kommer den blødhed, den der lille glæde indefra, så ændrer smerten sig. Yeah. Faktisk jeg har været med et forskningsprojekt derinde også, ikke? Der viser, at smerten bliver mindre, den erfares som mindre, ikke? Fordi der er ikke den opspænding, den modstand mod den. Ikke for alle, der er også mange, hvor smerten ikke ændrer sig, men evnen til at håndtere den forøges så meget, at der frisættes energi til at lave andre ting i sit liv. Ja. Så hvis den håndteringsevne ikke er der, altså hvis den blødhed ikke er der, så bliver det rigtig svært at finde plads, eller hvis ikke rummeligheden, som du nævner, er der, så bliver det rigtig svært at finde plads til andre ting. Ikke? Hvis jeg tager mit eget eksempel med dessertbogen, ikke? Hvor jeg starter med at ligge på sofaen med hovedet op i min egen elendighed, ikke? Så er der kun elendigheden, men når jeg lige tillader den der lille blødhed, og der så opstår en glæde, så kommer det til at handle om noget andet end mig, om min elendighed. Ikke? Det er jo det, der er forskellen. Så det er helt klart, at selvomsorg fører til en meget høj grad af rummelighed i forhold til smerter. Virkelig, virkelig meget. Det ændrer fuldstændig måden at være til på med de lidelser og smerter, der er. Ja, jeg tænker nogle gange, fordi det giver så god mening, jeg har også selv haft en lang smerteperiode her igennem de sidste år, så jeg kan sagtens følge det, men jeg kommer til at tænke på Peter Levin, ham her traumeforskeren, der beskriver det her med livet igen som den her flod, og når der så opstår sådan nogle ting, så er det ligesom stenen, der falder ned i floden, og i stedet for at vi fortaber os i det, der er stagneret, at vi så skaber bevægelse. Det er sådan, at jeg tit tænker det, ikke? At det er ikke så vigtigt, det der er faldet ned i vores livsflod, og vi skal ikke dvæle ved det, fordi så låser strømmen i livet sig, men vi skal ligesom prøve at bevæge os
med strømmen, med det, der stadigvæk er flydende og bevægeligt, og der er hjertet jo det bedste kompas, vi overhovedet har. Ja, helt sikkert. Og det gør også, at vi kan åbne til den mangfoldighed og den glæde, der er i livet. Der er hele tiden noget, der tilbyder sig, som er utrolig smukt, og som kalder på ærefrygt. Ja. Altså, det oplever jeg i hvert fald en stor ærefrygt for livet i sig selv, hvad end at det udtrykker sig med et træ, man står og ser på, eller en lille fugl, eller et menneske, man går forbi. Det åbnes der til, og dermed så kan man tage de ting ind, og der bliver, hvordan kan man sige, lagret mere glæde ind i systemet. Så der kommer en balance i forhold til at føle, at jamen, livet det er bare op ad bakke. Jeg overgår ikke mere. Så der kommer, når der kommer den der glæde ind på den ene eller anden måde, så kommer der en balance, der gør, at det også bliver nemmere at afstå fra at beskæftige sig så meget med lidelsen, som vi så let kommer til, når vi ikke kan få øje på glæden. Og der er ikke noget at sige til, at vi ikke kan få øje på den, når vi ligger og har det rigtig skidt. Så er det rigtig svært, men der, hvor vi lægger vores historie til, altså modstanden. Og det svære her, det er også det, jeg hører igen og igen, det svære her, det er ikke at have modstand mod modstanden. Ja. Fordi når vi så har taget nogle mindfulness-kurser, så er det, vi har lært, nu har jeg det rigtig dårligt, og nu ser jeg, at jeg har modstand mod at have det dårligt. Det burde jeg ikke have. Jeg har praktiseret mindfulness, så nu burde jeg kunne være med det. Ja, lige præcis. Og så er det jo, der går helt galt, fordi så oveni, at vi har det dårligt, og ikke vil have det dårligt, så slår vi os selv i hovedet med, at vi ikke vil have det dårligt. Ikke? Så det er selvforstærkende. Så der er faktisk en af opskrifterne i min bog, der hedder Take a Break. Ikke? Altså, så nogle gange, når vi kan mærke, nu går vi i selvsving, fordi det sker tit, især når vi har praktiseret, fordi så kommer den, jeg skal kunne acceptere, jeg må ikke være i modstand. Ikke? Og det skal vi ikke kunne, fordi det kan vi ikke. Altså, det ved du også, hvis du har rigtig ondt, ikke? Nej, jeg vil ikke acceptere det. Jeg vil have det til at gå væk, så det er sådan, vi har det. Så vi kan ikke rigtig gå ud af den vej, så vi er nødt til lige at se, hvordan kan jeg lige... Det her, nu har jeg altså bare brug for mor, ikke? Hvordan kan jeg få lidt mor her, så jeg lige kan balancere i tingene, ikke? Ja, det er faktisk en vigtig pointe, du siger, det der med, at vi øver os faktisk i at gro den her evne til at være vores egen mor eller vores egen omsorgsfulde forældre i de her situationer. Sådan lidt at tænke, hvad vil jeg have allermest brug for, nogen gjorde for mig lige nu, hvor jeg har det så svært? Og så prøve at strække sig, enten at gøre det for sig selv, eller hvis man er heldig, række ud og bede andre om hjælp. Det kunne være, at andre ville bage en gage til en, eller man var heldig nu. Ja. Men det kunne også være andre ting. Ja. Og jeg tror bare, det er så vigtigt, fordi du er fuldstændig ret, ikke? Jeg ser jo også mange af mine elever, der har det super godt i de første måneder efter sådan mindfulness-forløb eller retreat. Og så lige pludselig, så bider livet igen. Ja. Og så tænker jeg, kan jeg slet ikke bruge alt det, jeg har lært, fordi nu har jeg det jo svært. Jo. Ja. Du er bare i livet. Ja. Så accepten af, nå, sådan er livet også. Det kan jeg faktisk omdirigere inde i mig med blidhed og blødhed, og ikke med forcering. Ikke? Ja, ja. Det er det. Det er det. Det er den balance, det er. Ja. Og det er der, hvor mange kommer til at sidde fast, netop ved at sige til selv, jeg burde kunne acceptere det her. Jo. Så det er det, det siger, at der kommer modstand mod modstanden. Ja, men lige præcis. Og det der, jeg har jo tit talt om, at vi burde tillade os alle sammen at have omsorgsdage eller sårbarhedsdage. Ikke?
jeg har nogle gange lavet sjov med i min undervisning og sagt, at jeg nogle gange tager det, jeg kalder CSI-dag. Det er overhovedet ikke mindful, men fordi jeg godt kan lide at fordybe mig i krimier indimellem. Så det her med at trække sig lidt for livet og tillade, nu ser jeg krimier, eller nu spiser jeg kage, og nu er jeg bare mig, og jeg har det svært, og det er okay. Fordi jeg ved, at når jeg giver mig selv lov til at have det, som jeg har det allerede, så kommer blødheden ret meget hurtigere, end hvis jeg begynder at bekæmpe det og slås med det. Ja, præcis. Præcis. Og det er faktisk at tillade sig at gå planken ud med det. Mm. Ja. Jeg har skrevet i en af mine tidlige bøger om, jeg tror det er fra krise til kærlighed, hvor jeg skriver om at lægge sig til at dø. Altså, hvor man kan være sådan et sted, hvor det hele er så ubærligt. Ja. Og man overgår ikke mere, ikke? Og der har jeg været, og så er jeg overgår ikke mere end ting. Jamen, så lægger jeg mig til at dø. Altså, forestiller mig for eksempel, at lægge mig under træ en hel dag, og bare forestiller mig, at jeg synker ned i jorden. Altså, det er lidt det samme, at man giver ind til, jamen nu er der bare, nu har jeg bare brug for helt at give ind til det her, uden at gøre noget med det. Og det kan være, som du nævner, jamen, vi tager sådan en omsorgsdag, og give helt slip på at være rigtig, og bare tage sig af. Jamen, det kan også være at gå planken ud med, jamen, jeg har faktisk ikke lyst til at være her mere. Så i stedet for at have modstand mod at ikke at have lyst til at være mere, så nu lægger jeg mig til at dø. Og i det er der et dybere slip, af den, faktisk en form for ambivalens, der kan være, fordi vi på en gang, når vi har det skidt, ikke overgår mere, har sådan, nej, ja, det er for meget. Og samtidig har et lille håb om, at noget vil ændre sig. Ja, lige præcis. At mor vil komme, eller at smerterne vil gå væk. Men hvis der vil sige, nej, det er nok nu, og nu lægger jeg mig til at dø, og give helt over det. Så det er den samme blødhed, og det kan lyde underligt og absurd at sammenligne det at lægge sig til at dø med at spise en kage. Men det er lidt de samme elementer, der er i. Der er et slip og en blødhed, hvor i der er indbygget en accept. Ja. Fordi at vi afstår fra at arbejde på os selv. Og forbedre os selv. Ja. Vi holder op med at forbedre. Så der er rigtig meget forskel på at praktisere og på at forbedre på sig selv. Mm. Og der, hvor det kommer til at skride for mange, der begynder med at praktisere, det er, at det kommer til at handle om at forbedre på sig selv, i stedet for at give slip på sig selv. Ja. Og give slip på og få det hele til at lykkes. Ja, og også huske i det slip, at det er i det her nu, jeg giver slip på det. Ja. Fordi det åbner jo også op for, at næste nu kan have en lille smule anden substans, en lille smule andre farver. Og så tænker jeg, når du siger det, at nu kommer det jo helt ud af en samtale, vi kunne have på et tidspunkt endnu dybere, nemlig, jeg tror også, det bunder i, at der er jo en stor dødsforskrækkelse i vores samfund også. Ikke? Vi har det svært, også med den del af livet, når vi mister. Og vi egentlig alle sammen måske, jeg ved det ikke, men jeg ser det i hvert fald meget, at vi halser efter det her perfekte liv, fordi vi et eller andet sted er bange for, hvornår det så også slutter. Mm. Så i stedet for den her dybe accept af, jamen det gør det for os alle sammen på et eller andet tidspunkt. Og livet bevæger sig hele tiden hen imod det. Og det, der er mere interessant, det er, hvordan er du i bevægelsen hen imod, at på et tidspunkt skal vi alle sammen dø? Mm. Ja, og det kan vi være ved, at vi øver os i at dø. Det er rigtig godt at øve sig, ikke? Netop de der små slip. Ja, lige præcis. Ja, det tror jeg. Jeg tror, det er rigtig fint, fordi de slip åbner vi jo lige præcis op for, at der kan komme lidt mere livsglæde. At der kan komme lidt mere nydelse og lidt mere blødhed, som du har, lidt mere hjerterum, som vi jo i høj grad har brug for i vores samfund, tænker jeg. Ja, og det er det, det vil sige at dø, ikke? Altså, vi slipper at dø. Som du også nævner, jamen, hvert øjeblik må dø,
må slippes, for at vi kan være fuldt til rådighed for det næste øjeblik. Ja. I stedet for at sammenligne og holde fast eller håbe på, så er det her og nu. Ja. Så det at lægge sig til at dø på den ene eller anden måde, ikke? Nu kommer vi, altså det, som du siger, det er noget andet, kommer også til at handle om sig, men det er støtten, også i forhold til at kunne træffe nogle valg, altså til at prioritere, fordi når vi får virkelig får fornemmelsen af at vi har ikke så meget tid her på jorden, og livet er dyrebart, så kommer vi til at få prioriteterne lidt mere på plads. Hvad er vigtigt? Måske har jeg bare et år tilbage. Hvad er vigtigt at bruge min tid på? Hvem er det vigtigt at være sammen med? Ja. Jamen lige præcis. Så vi faktisk får levet et mere fuldt liv på den måde. Det er noget andet, der sker, når vi kommer ind i den her bevægelse efter at være sunde. Så kommer vi til ligesom at stile mod et eller andet, vi skal opnå, og glemmer, at det er her og nu, at vi faktisk har et liv. Ja. Og i morgen er vi måske blevet kørt over, eller hvad ved jeg. Ja, men lige præcis, eller verden er gået under, det ved vi heller aldrig, som det ser ud. Nej. Og jeg tror, det er vigtigt, Eva, og derfor er jeg så glad for den her samtale, som du og jeg lige har her. Fordi jeg tror, det er vigtigt, at sådan nogen som du og jeg, der arbejder med andre mennesker, at vi også viser, at vi bare er mennesker, også med smerte og lidelse, på lige fod med glæden og begejstring. Fordi jeg synes, det også i vores tid kan være en tendens til, at dem, der hele tiden signalerer overskud og positivitet og lider fantastisk, at det er dem, folk godt kan lide at kigge efter og tænke, nej, men deri bliver der jo også et spejl, der spejler tilbage i, Gud, når jeg så ikke selv kan det her, så må der være noget galt med mig. Det handler om at blive sandt menneske. Ja. At være menneske. Der er smerte forbundet med det. Der er glæde, og der er smerte. Ja, der er ingen, der bare kan være i glæde, eller der bare behøver at være i smerte. Så åbne til det. Og der må vi jo alle stå ved livet, som det er. Ikke? Vi kan, det nytter jo ikke noget at finpudse på det udtryk, man har. Men det handler om at være tro mod den, man er, på trods af, hvad der foregår på det ydre plan. Ikke? Og vi har også nogle personligheder, som måske ikke lige regner sig til forsiden på alt for damerne, eller sådan og virkelig vide, jamen, men det er jo ikke det, det handler om. Det handler ikke om at tage sig ud, eller have et bestemt udtryk. Det handler om at være tro indadtil med alle de skævheder, vi nu har. Hvad end det handler om, og hvordan vi spiser kage, eller komme til at bande nogle gange, eller se sur ud. Hvad vi nu alt gør, hvad vi jo gør, fordi vi er mennesker, og vi bliver ramt af de ting, der sker i verden, og der sker i relationerne, især ikke i relativt niveau, så bliver vi jo ramt igen og igen, og det må vi gerne blive, så det vi kan, det er at så godt som muligt håndtere det, der sker. Ja. Og blive ramt, men til os af os selv, så at den blødhed, der opstår, gør, at vi går rundt og bærer nag, føler skyld og skam, og hvad vi alt kan, men at vi kan gå rundt og være sandt menneske, og et blødt menneske, kan man sige. Og have den blødhed, jamen det gør jo også, at der er en åbenhed, og vi mærker ting. Måske er det det, vi skal øve os i, at mærke livet mere, end at tænke det. Ja, ja, ja.
og sanse det, ikke mindst. Og der er, vil jeg jo sige, kage i hvert fald et rigtig godt sted at starte og sanse ind i de sansninger, der kan ligge i at give sig selv nydelse. Ja, ja. Og ikke for, fordi nydelsen i sig selv har værdi, men mere fordi, at den baner vejen for noget andet, ikke? For dybere glæde. Og så er det, som jeg også kom i bogen, og så, som du også har nævnt i samværet med andre, at det at kunne dele det, altså det skulle også noget om det, at det kunne måske være en måde at vise lidt venlighed på, at der er en nabo, der får en lille dessert, eller hvad vi nu kan, ikke? At det kan være på et meget lille beskeden plan, at vi yder omsorg til os selv og andre. Ja. Ja. Og give det videre, fordi det kan jeg også godt lide, du slutter af med metatankegangen, ikke? Det her med at være kærlig, venlig, både indad, men i høj grad også udad, altså også at strække sig med omsorg til vores verden omkring os. Men det kræver jo nok i første omgang det her fundament af, at vi oprigtigt kan gøre det indad til, ikke? Sikkert, helt sikkert. Ja. Det gør det. Og men den bevægelse bliver også støttet af og gøre det ud af til. De støtter hinanden, de to bevægelser. Så, ja. Og så tænker jeg jo, der er bare sådan her til sidst, jeg tænker, der er jo sådan en helt lavpraktisk ting, jeg også bliver glad for, fordi jeg har været mange år i fødevarebranchen som konsulent i sin tid, og jeg laver altid en historie om, at det farligste sted, man kunne opholde sig, det var ude i kemirum på slikfabrikkerne, og jeg ved ikke, om det er sådan nu. Det er mange år siden. Men det her er jo lige præcis i høj grad en bog, der på en meget nem måde giver nogle muligheder for at kunne stille den søde tand, men faktisk med nogle sunde, nærende ingredienser. Mm. Fordi sukker er jo ikke bare sukker, hvis vi sådan skulle tage den sunde del af det. Mm. Så kan vi jo sagtens dulme det her, fordi jeg har læst et sted, og Danmark er et af de steder, der bruger allermest penge og tid og spiser allermest af det her farvede slik, som jeg virkelig har modstand på. Ja. Ja. Men det her er jo virkelig et godt alternativ, du er kommet med her, så krydret med en hel masse virkelig, virkelig indsigtsfulde tanker omkring nydelse, og om at tage livet ind og åbne for mere blødhed. Ja, ja tak. Ja, ja. Der er i hvert fald nogle, blandt andet en opskrift på sådan noget appelsinis, jeg lavede med mit barnebarn. Ja. Hvor der, ja. Så selvom at det har været, der har ikke været intention at lave en på den måde sådan bog, ikke? Jeg tror bare, det er nok bare sådan, som jeg selv lever, altså hvor der er nogle gode ting, der noget, der føles nærende. Jeg skal i hvert fald ned og prøve at lave mandelkage, men måske ikke i dag, så i morgen, sådan, så vi har en lækker ting her til weekenden, så tak for det i hvert fald. Ja. Og tusind tak også for den her virkelig, virkelig dejlige snak, Eve. Det har været enormt dejligt at have dig med og berigende, og jeg håber, alle vil fare ud og købe din bog og gå på opdagelse i både de klæder og i øvrigt også alle de andre bøger, som jeg også, folk kan finde, vi linker til. Men tak i hvert fald for den her gang, for at du ville være med. Det var rigtig dejligt. Selv mange tak. Det var en fornøjelse.